Mit navn er Jorden Lokt. Jeg er selvstændig spirituel vejleder, erhvervs- og life coach. Jeg er oprindeligt uddannet inden for ledelse og organisationsudvikling og har en drøm om at bygge bro mellem den spirituelle verden og erhvervslivet. Jeg ved, hvor effektfuldt det er at læne sig ind i den spirituelle verden som beslutningstager i en virksomhed eller som selvstændig. Det kan eksempelvis være, når man prissætter sine produkter, udvælger samarbejdspartnere, ansætter medarbejdere osv. I en virksomhed er tid den vigtigste ressource, vi har, og det, den spirituelle verden kan, det er at hjælpe dig fra A til B, den mest lige vej, den vej, hvor du får mest value for money. Og det er vigtigt, når man driver en virksomhed. Jeg har også mange sessioner med privatpersoner, og som spirituel vejleder kan jeg hjælpe dig med at forløse nogle af de uhensigtsmæssigheder, der er i din hverdag. Det kan fx være i forhold til adfærdsmønstre, det kan være i forhold til balancegang mellem arbejdsliv, familieliv og privatliv. Det kan være, hvis der sker store skift i din dagligdag. Det er enormt effektivt. Det er enormt effektivt og kraftfuldt at trække for den spirituelle energi, og i virkeligheden vil jeg gerne lære dig selv at gøre det, men indtil da er du velkommen til at benytte mig som spirituel vejleder. Hvis du er mere nysgerrig på mig og min virksomhed, kan du gå ind på www.jorenlogt.dk eller følge mig på Instagram på spirituel vejledning_jorenlogt. Det er selvfølgelig også på Facebook under Jorenlogt. Tak fordi du så med.